Jeg har fået et eksamensspørgsmål inden for syre og baser. Og herunder, der skal jeg redegøre for syre og basers definition, syre-base-reaktioner samt syre- og basers styrkekonstant. Og herunder, der skal jeg komme ind på pH-beregninger, titreringskode og carboxylsyre. Og jeg vil så starte med at snakke lidt om definitionen på syre og baser. Og en syre, det er et molekyle eller en ion, der kan afgive en hydron, som er et H+-ion. Og den har vi her. Og da H+-ionen den ikke kan eksistere frit, så skal den optages af et andet molekyle eller ion, som så er en base, som vi har herover. For det der sådan ligesom er med en base, det er, at det er en molekyle eller en ion, som så kan optage den her hydron, som syren den afgiver. Og den her reaktion, eller den her overførsel af en hydron fra en syre til en base, det kaldes en syre-base-reaktion, og den kan også kaldes en hydrolyse. Men samtidig er det også muligt, at en syre og en base de kan omdannes til hinanden, hvilket kaldes en korresponderende syre-basepar. Og det vil altså sige, at syren og basen den korresponderer ligesom til hinanden. Og et eksempel på det, det er med hydrogenklorid og klor. Her der afgiver syren, som så er hydrogenklorid, et H+-ion til kloren, som så bliver syreresten til saltsyren. Og der er samtidig også noget, der kan kaldes en svag og en stærk syre, og en svag og en stærk base. Og det er ligesom noget af det, vi kan se her. Og en stærk syre, det er, hvis alle molekylerne eller ioner afgiver en hydron ved reaktionen med vand. Og en stærk base, det er, når alle molekylerne eller ioner optager en hydron ved reaktion med vand. Og omvendt, så er en svag syre en syre, hvor ikke alle molekyler eller ioner afgiver en hydron ved reaktion med vand, og en svag base er en base, hvor ikke alle molekyler optager en hydron med reaktion med vand. Men egentlig helt overordnet, så det der kendetegner en syre, det er, at den har en pH under 7, og der kan vi se sådan skalaen her. Og 7, det er så neutral, og så syren den er under 7, og basen den er over 7. Men der er også noget, der kaldes en amfolyt, og det er et molekyl eller en ion, som både optræder som syre og base. Det vil sige, at det er en ion eller en molekyl, der kan opfylde definitionen på begge. Og det kan fx være vand, som så er H2O. Og der kan laves noget, der hedder en titreringskurve over syre og baser. Og det er en graf over, hvordan de reagerer med hinanden, fordi syre og base, de reagerer nemlig indtil, at reaktanterne, de er forbrugt fuldstændig. Og når det sker, så kommer der et ekvivalenspunkt. Men for at vende tilbage til det her med, hvorvidt en syre eller en base er svag eller stærk, så er syre og basekonstanten et udtryk for en syres eller bases styrke i vandig opløsning. Og det er sådan noget, vi har arbejdet med i et forsøg, vi har lavet, som hedder syrestyrke og hydrolysegrad. Og der kan man se noget her. Og det her forsøg, det havde til formål at bestemme KS ved hjælp af pH-målinger og hydrolysegraden alfa for en svag og en middelstærk syre. Og den svage syre, vi brugte, det var CH3COOH, som var her, og som er etansyre. Og den middelstærke syre, vi brugte, den var her, som var NaHSO4-, og det er natriumhydrogensulfat. Og her så skulle vi først måle pH'en af 0,10 molær ved begge stoffer, hvor herefter skulle vi så fortynde syren med demineraliseret vand, hvor vi så skulle måle pH'en, hvor den nu så havde en molær, der hed 0,010. Og til sidst så skulle vi så endnu en gang fortynde det, så vi fik en molær, der hed 0,0010 molær, hvor vi så også skulle måle pH'en på den. Og der kan du sådan se her, hvor det var 0,10 og 0,0010 og 0,0010 her. Og hvor man så kan se målingerne af pH'en ved dem begge to. Og når vi så havde gjort det, så skulle vi så regne på vores resultater, som vi så har fundet, som så har været en aflevering, vi har afleveret. Men vi havde på forhånd en tabel over, og lige i øvrigt så var det sådan her, det så ud, det vi målte, nogenlunde sådan her, det så ud, sådan som vi målte vores pH med.
Men på forhånd, så havde vi en tabel, som så sådan her ud i bogen, og som også er med til bilag til den her opgave. Og det er en tabel over syre og basers styrke på 25 grader. Og det er ikke så tydeligt, hvad der står. Men jeg har skrevet op her, hvad det er, der står inden for de to her. Og den svage syre, som var etansyre, den har en KS, som hedder 1,74 gange 10 minus 5. Og en PKS-værdi, som hedder 4,76. Og det samme har hydrogensulfat her. Den har en KS-værdi, som hedder 1,02 gange 10 i minus 2. Og en PKS-værdi, der hedder 1,99. Og det var så de her resultater, som jeg havde taget heroverfra. Og det er lidt svært at læse, så derfor har jeg bare skrevet dem ind her. Men vi skulle beregne de her ud fra pH'en, vi havde fået oplyst. Og vores molær, som også i den her opgave blev kaldt CS. Og det er egentlig det, jeg kalder det fra nu af. Og det er den her udregning, eller de her grundformer til at beregne både KS og PKS og alfa. Og det hernede, det er så, eller på den her side, det er så vores resultater. Og som man kan se, så stemmer de sådan nogenlunde overens med, hvad der står på skemaet. Der er nogle små afvigelser, men det kan skyldes nogle fejl, vi har lavet i vores måling af pH. Og fordi den var ikke helt præcis, den rykkede sig lidt, så den var lidt svær at måle. Og som man kan se her, så har vores beregninger vist for etansyre, at KS-værdien den er 1,6 gange 10 i minus 5. Og tabellen den sagde før, at det viste her, den var 1,74 gange 10 minus 5. Det er noget lignende hinanden, så det giver god nok mening. Og at vores PKS-værdi, den hedder 4,79 og så videre. Og der siger den her, at den skal være 4,76 PKS-værdien. Og det samme ved hydrogensulfat. Der er KS-værdien, den hedder 1,05 gange 10 minus 2. Og her der hedder den 10,02 gange 10 minus 2. Det er så en lidt større afvigelse, men det kan igen stadig være nogle fejl, vi har lavet. Og så har vi en PKS-værdi, som hedder 1,98, og der hedder den her 1,99. Så der er nogle små afvigelser, men det kan igen også være nogle fejl, som vi har lavet under vores målinger. Blandt andet også, fordi det kan være en smule upræcis måling. Men kigger man på en carboxylsyre, som metansyre den jo er, så hedder det så sådan, at det kendetegner for den, at det er typisk en svag syre, og har en PKS på omkring 5. Og det passer det her med, at den har en PKS på omkring 5. Det her med, at den har 4,79, hvilket er ret tæt på 5. Og jeg snakkede før om det her med titreringskurve, med for eksempel syre og baser, hvor jeg sagde, at den reagerer indtil, med syrebasen, der reagerer den indtil reaktanten forbruges fuldstændigt. Og det er så det her, der sker i det her forsøg, hvor at vand, som jo var den her amfolyt, som jeg snakker om, det her med, som både kan optræde som syre og base, alt efter om det er en syre eller en base, den skal optræde med. Og her har vi så, den er så en syre, vi har med at gøre, så derfor der reagerer den som en base. Og som eksempel på det er for eksempel det med etansyre, der kommer pH'en til at faktisk være ret høj. Jeg har ikke lige fået sat den ind, som sagt, men jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde den her. Jeg skal lige prøve at se. Ja, der kan man se her, at pH'en ender faktisk med at være ret høj i forhold til det her med, at den kommer tættere og tættere på det neutrale, som jo er en pH på 7, i det de her hydroner bliver afgivet. Ja, det var egentlig lige det, jeg nåede at få forberedt til den her.